en af grundene til, at Gedserøjet er så spændende, som man jo kan se, hvis man kigger hen, så består klinterne af mange forskellige lag, og der indgår blandt andet nogle fine flager af skrivekridt, og ud af skrivekridtet, der vælter faktisk tit og ofte flintesten, mange flintesten, og nogle af dem med meget fine søpindsvin på, og det er noget af det, folk går og finder. Se, nogle gange hjælper det at kigge på et kort, hvis man vil forstå, hvor de mange fossiler på Gedserøjet kommer fra. Fordi det hele er jo sådan set fremmed gods, som indlandsisen på forskellige måder har sørget for at komme hertil, her ned til sydspidsen af Falster. Isen har nok taget store, store kridtflager og fragtet dem med. Nogle af dem er så blevet tværet ud undervejs, og så bliver de hårde dele tilbage, det vil sige de fossiler, som på en eller anden måde er blevet imprægneret med flint, og det kan være søpindsvin, det kan være havsvampe, kiselsvampe, og det kan være meget andet godt. Det kridt, vi finder, er 6-7 millioner år. De ældste dele finder vi rent faktisk på sydkysten af Møn og her i Gedserøjet. Vi har også en masse ting fra Øland, blandt andet ortoceratitkalken med de lange blæksprutter, ortoceratitter og masser af trilobitter. Man kan faktisk finde dem som løse blokke på Gedserøjet, hvor alle de sten, som indlandsisen har taget med, vasker ud af klinterne, og så ligger de på stranden. Vi er gået ind i den afdeling af det sorte geomuseum, hvor man kan finde nogle af de fossiler, som ligger i de sten, som indlandsisen har haft med. Men hvis vi kigger på, hvad det er, man kan gå og finde, så er det jo koraller af mange slags. Blandt andet nogle meget flotte enkekoraller, som ligner kohorn, og det er også det, tyskerne meget ofte kalder dem, sådan lidt spøgende, kuhornkorallerne. Nu har vi vist nogle eksempler på fossiler, og så kan man stille sig det spørgsmål, hvordan får man selv sat sig ind i denne meget, meget spændende verden. Og det kan man gøre på specielt to måder. Den ene er ved at gå på stranden, men man kan også gå på det sorte geomuseum inde i Gedserby. Og det, der er typisk for et museum, det er jo, at det viser resultatet af utallige samleres, utallige besøg på stranden eller andre lokaliteter, hvor man kan finde fossiler.